Kunne jeg ikke have lov til at vise dig mulighederne i mit design? Skal du høre her. Jeg har de første 6 blomster i sølv, der er belagt med 14 karat rødguld. Så er det belagt med hvidguld. Og så har vi dem her, som er oxideret. Hele konceptet går ud på, at der er sådan en lille låsebøjle på, hvorved du har rigtig mange muligheder for selv at bestemme, om du vil bruge det til armbånd, eller du vil bruge som halskæde, eller du bruger det til ring. Og det er egentlig bare, der er også rigtig mange muligheder i selve kæden. Den er udstyret med sådan et låsesystem, som man lige klikker ind i hinanden. Så kan du bruge kæden uden noget som helst vedhæng på. Så opnår du et mindre pompøst look, men du kan lynhurtigt få et mere glamourøst look ved at putte den her lås på, for eksempel. Hvis du bruger det her som armbånd, så placerer du typisk den her lås cirka en pegefingers længde fra der, hvor du sætter låsen på. Drejer du 2 gange rundt, klikker du bare det her ind igen og låser bøjlen. Så har du et armbånd. Hvis du så lige vil bruge det som halskæde, så har du også mulighed for det. Jeg har, ligesom jeg har på her, jeg har sat nogle charms på, som bare kan klikkes ned over stenkæden, eller sættes i låsesystemet der. Du kan egentlig også sætte flere materialer sammen, hvis du ønsker det lidt mere rå look. Der er flettet læder, og der er gummi. Der er en lille onyxkæde. Der kan man sagtens have alle 3 kæder på én gang, eller alle 4. Det er egentlig kun din egen fantasi, der sætter grænsen. Til alle de her låse, der findes matchende ørepynt. Og de er herovre, hvis jeg må vise dem. Det er egentlig går ud på, at det har nogle changing flower ørepynt, hvor du kan tage pynten af, kombinere det med din egen ørestikker. Du kan tage den her blomst, sætte den på de her kreoler. Dem kan du bære bare sådan her med dråben, der kommer over fra stenkæden, du også kan kombinere med dem. Så kan du sætte den her bagpå. Og så kan du påføre dråben. Og så har du et helt andet look igen. Til dem, der ikke er til de helt store ørepynt, der har vi lavet små kreoler. Ja, små stikker. Og dertil også bøjler. Og der kan du igen sætte dråben fra før bagpå.